Tell him I'm Billy Tan for boxing. And even reheat the next day. That should save you a lot of time, trouble, and cleanup. Since things come thick, you don't need to use oil, so it's fat-free. And I can make all my foods leaner and healthier just by using this cookware. And don't forget it's stackable. Altså noget til hook. Kan jeg gå hjem hele natten? Han kom ikke hjem i nat. Ja. Han snakkede om noget om en pige. Ja, en pige? Ja, han havde vist mødt en vildt sød pige. Så. Altså hende rødhåret? Ja, vil I ikke have noget pasta? Nej tak. Jeg tror ikke på, at hun har mødt en pige. Det troede vi skulle heller ikke, men hun virker vist ret sød. Jeg vil gøre det problemet på at stå der. Så det er det. Ja sam čitav i dan i ovo, bre. Ajde, jedi, bovat. Det her, det smager skide godt. Det kan godt være, i virkeligheden, så kunne det godt være, det var bedre, hvis I bare snakkede med Harald. Harald? Mm. Ja. Hvor er Harald? Men han lige til noget møde. Så. Kan jeg jo være næste navn, og kan snakke om ženskå, om det er izaš, og det er upoznaš. Ko Vuk? Vaše. Vuk sa ženskom. Vaše, ko pas. Koji od njih kaže? Ovaj, brate, ova mala pederča, mama mu jedna. Dajde mu jebe majku odmah. Nemojte se plakati. Ratko. Probaj, bre, pastu, super je, bre. A sad si napravo. Da, ne jedi, ako pili tomate. Ješ ću vam postav. Vi se na oce Vuk. Så si iske ringi njem med sam. Ja, forklare Harald. Ja, passer på en familie, lige så godt som jeg passer på mine øjne. Øjnene. Det er dem, man passer allerbedst på. Ja. Husk det. Tak for at du prøver at tage det. Det er det.